Jeg hedder Claus Hovgaard, jeg er ortopædkirurg, og udover det er jeg administrerende direktør for Gildhøj og ejer. Årsagen til, at jeg blev ortopædkirurg, var et liv i eliteidræt. Jeg så simpelthen for mange af mine medspillere, som ikke blev behandlet ordentligt. Så mit mål med at blive læge, det var, at jeg kunne hjælpe idrætsudøvere, der var kommet til skade. Gildhøj specialer er som basis bevægeapparatet. Det vil sige, at vi er ortopædkirurger, vi er sportskirurger, vi har rygkirurger, neurologer, reumatologer, og så har vi en meget stor billeddiagnostisk afdeling. De fleste tror jo, at vi kun behandler professionelle fodboldspillere fra Superligaen eller landsholdet. Og det gør vi bestemt også, men i virkeligheden er langt hovedparten af vores patienter jo herre fra Danmark, som fejler noget i knæ, en skulder eller i ryggen. De kommer her, og de bliver behandlet på lige fod med alle andre. Vi har mange forskellige faciliteter her. Vi har en fysioterapi, som vores fysioterapeuter har indrettet fuldstændig efter deres eget hoved. Vi har nogle ventefaciliteter, hvor der er rart at være, hvor man kan få kaffe og man kan læse et ugeblad. Der skal være en fornemmelse af, at man egentlig ikke er på et hospital. Kunsten ved at få en patient til at have en god oplevelse på Gildhøj er professionalisme og evnen til at kommunikere godt. Årsagen til, at jeg er i klinik fortsat, det er, at det er vigtigt for mig at være med i maskinerummet. Jeg kan meget bedre forholde mig til de problemer, de har, hvis jeg er den daglige del af klinikken på Gildhøj. Og det bliver jeg ved med at være, selvom jeg også er administrator.